Alvaks store færdigsortiment indeholder blandt andet Alvak 1600 og 3500 Flex. Rækkevidde 7000 mm med 160 eller 350 kg løftekapacitet. Alvak Tornado, løftekapacitet 5000 kg, integreret drejefunktion for konstant 360 graders rotation af sugekop og byrde. Alvak Cosmo 2000, løftekapacitet 2000 kg, integreret drejefunktion for konstant 360 graders rotation af sugekop og byrde. Alvak Galaxy, løftekapacitet 8000 kg, selvstændig enhed, drives af benzinmotor, løftes i kæde eller i gafler. Alvak Handy, løftekapacitet 1000 kg, selvstændig enhed, drives af benzinmotor, løftes i kæde. Alvak Combat, løftekapacitet 500 kg, selvstændigt batteridrevet vakuumløfteenhed. Alvak Handyman Super, løftekapacitet 160 kg, selvstændig enhed, drives af batteri. AL Mini Crane, løftekapacitet 250 kg, rækkevidden er 2000 mm radius. Drives af 12 eller 24 volt akkumulator, alternativt fra køretøjets batteri. Alvak Mantis, løftekapacitet 160 kg. Løftehøjde standard fra gulv er 750 mm. Løftehøjde med adapter fra gulv er 1150 mm. Lille og smart vakuumløftemaskine for reparationsarbejde. Alvak Handy Mobile, løftekapacitet 150 kg, lille handy vakuumløfter for reparationsarbejde.